Vores overemne er teknologi og sundhed i hverdagen, og vi har valgt radon som vores underemne, fordi vi føler, at det har en stor effekt på vores velvære, da vi bor i Roskilde Kommune, hvor ca. 1 ud af 10 huse har for højt radonindhold. Vores problemformulering er: hvilke konsekvenser kan radon have på helbredet, og hvilke teknologiske løsninger kan der være? Mange mennesker ved ikke engang, hvad radon er, hvor meget radon skader, og hvor stor en trussel radon er mod vores helbred. Selv i vores tryggeste rammer bliver vi alle sammen ubevidst påvirket. Radon er en naturlig radioaktiv gasart, som man kan finde i undergrunden og stammer fra radium, og den dannes, når radium henfalder. Radon er en ædelgas eller inert gas. Den er inert over for de fleste kemiske reaktioner, fordi den har 8 elektroner i den yderste skal. Radon er usynligt og kan ikke lugtes eller smages og fremkalder ingen bivirkninger, der kan føles med det samme. Bortset fra det er radon noget, der berører mange danskere. 350.000 huse i Danmark har et for højt radonniveau i deres indeklima. Det viser en landsdækkende undersøgelse foretaget i Danmark. De mest udsatte huse er familiehuse, rækkehuse og kædehuse. Radon har atomnummer 86 og er bogstaverne Rn i det periodiske system. Radon ligger i den 8. hovedgruppe, fordi den har 8 elektroner i den yderste skal og er derfor kemisk neutral. Radon er dannet sådan, at når radium med 88 i atomnummer udsætter en alfa-partikel, som også kan være en helium-partikel med 2 i atomnummer, så bliver radiummen så omdannet til en radonkerne, som så har 86 i atomnummer. Så du minuser 2 for de 88. Og det er vist i den her video. Radon er en naturligt forekommende ædelgas. Den er en af de tungeste stoffer, når stoffet har en tilstand, hvor stoffets molekyler kan bevæge sig frit og tilfældigt, altså gasformning. Alle radons isotoper er radioaktive. Den mest stabile isotop har en halveringstid på 3,8 dage og anvendes til strålebehandling. Det er de isotoper, radon henfalder til, som er kræftfremkaldende. Når radon henfalder, bliver det til radioaktive isotoper. Når de er i luften, skader de os ikke. 4 cm luft kan nemlig forhindre den radioaktive stråling, som isotoperne udgiver. Så ens krop tager ikke skade, når det kommer udefra, fordi ens tøj og døde hud stopper det. Dog hvis man indånder det, kan det være meget farligt, fordi så kan radon stråle ens organer, og strålingen er meget koncentreret. Radon er yderst farlig for vores lunger, fordi der ikke er noget, der stopper strålingen nede i lungerne. Radon sætter sig også på støv og røg, og når man så inhalerer disse stoffer, bliver nogle af stofferne siddende og kan afgive farlig stråling. Hver 10. tilfælde af lungekræft i Danmark skyldes radioaktiv gas radon, og særligt rygere er meget udsatte. Ikke rygere har en 0,4% chance for at få kræft af radon, hvor rygernes tal skal fordobles med 25. Når vi indånder radonholdig luft, kan det være farligt, da det kan skade cellerne i lungerne, og derfor kan man så udvikle lungekræft. Det tager ca. 10-40 år for påvirkningen på cellerne i lungerne til lungekræften konstateres. Jo højere niveau radon der er i huset, og jo længere man opholder sig i huset, jo større chance er der for at få lungekræft. Radon forekommer naturligt i undergrunden, men der er mange lokale forskelle, fordi radon er en gas, der kan bevæge sig frit gennem jorden og op igennem huset. Der er mest radon på Bornholm, Sjælland og øerne. Radonforekomsten i Danmark blev målt i 2001, hvor de delte landet ind i 5 forskellige klasser efter hvor højt radonforekomsten er. Klasse 0 er det laveste, og klasse 4 er det højeste. Roskilde Kommune, som vi bor i, ligger mellem klasse 3 og 4, hvilket er meget højt. Radon dannes ved henfald af grundstoffet radium, der findes overalt i undergrunden. I moraneller, morænegrus og smeltevandsgrus, som består af en del granit, er indholdet større end i det sand, som findes ved den jyske vestkyst. I Vestjylland er radonniveauet meget lavere end på Sjælland og Bornholm. Det er fordi under istiden lå al isen over i Vestjylland. Derfor består undergrunden hovedsageligt af sand, og sand indeholder ikke så meget radon som morænegrund, som Fyn og Sjælland består af. Morænegrund indeholder middel til meget radon. Bornholm er det sted i Danmark, som er påvirket mest af radon. Og det er fordi undergrunden den består af klipper. Der er rigtig meget radon i boliger, og det er fordi, at ved højere temperaturer indendørs end udendørs, og ved vindpåvirkning udefra vil der opstå et lille undertryk i din bolig. Dette undertryk gør sådan, at jordluft under boligen med dens meget høje indhold af radon vil kunne komme ind i boligen gennem sprækker og utætheder i bygningen mod jorden, og give forhøjede radonkoncentrationer indendørs. Man kan bestille en radonundersøgelse hos professionelle personer. En enkel måde at måle mængden af radon er med dosimeter. Dosimeter er passive måleenheder, som findes i flere udgaver, f.eks. åbne og lukkede, og baseret på sporfilm eller aktiv kul. Et lukket dosimeter indeholder en sporfilm, hvor de radioaktive partikler i radon efterlader spor på filmen.
Ved at lade filmen blive udsat for partikler over en periode, typisk mindst 2 måneder eller mere, kan en analyse afgøre, hvor stor en mængde radon der var på det sted, man målte. Dosimetrene burde altid mindst 2 steder i huset placeres. Steder, hvor familien opholder sig ofte, som f.eks. et soveværelse og en stue. Man kan beskytte sig fra radon på mange forskellige måder. Den nemmeste og mindst effektive metode for at slippe fra radon er at få luftet ud og have et godt ventilationssystem. Man kan også etablere udluftningsventiler i enkelte rum i ens hus. Hvis man har kælder, kan man sikre, at gulvet og vægge er tætte for at forhindre, at radon trænger ind nedefra. Der er også de normale teknologiske løsninger, som de fleste boliger allerede indeholder, såsom M-hætte i køkkenet og udluftning på badeværelset. Ud fra vores FFF-projekt kan vi konkludere, at radon har rigtig mange konsekvenser på vores helbred. En af de største er lungekræft, som ca. 5.000 danskere dør af hvert år. Vi har fundet ud af, at der er mange forskellige måder at måle radon på, men en af de mest effektive måder er at bestille en undersøgelse hos professionelle personer, som kommer ud og måler det med dosimetre.